Efter min del 1, hvor jeg prøvede at lave sådan en skinne til... Jeg har nogle gamle skinner her, dem der har 5 cifre 2472'er, hvor jeg vil bruge det til at vende dem om. Til at lave min stopklodsbukke her til min bane. Og det virker jo alligevel ikke rigtigt, og de er skrøbelige, og de gik jo også i stykker for mig, da jeg lavede dem. Men så har jeg lavet en lille anretning her, og jeg tænker bare, hvis noget er så skrøbeligt, og man ikke engang har brugt en drimmel eller en sav, så skal der jo bare noget ordentligt værktøj til. Og en tynd skærskive. Lad os prøve at gøre det. Sikkerhedsbriller på. Og jeg har talt 8 plads op her. Så skal vi se. Og vi kører. Sådan der. Og den er lige på kanten til at blive skåret helt igennem derovre. Men hvis jeg lige tager en nok en lidt dum sang til det, men prøver. Det gik. Så er der sådan en dum kant der. Den fikser vi herover. Og her er altså resultatet så. Det er faktisk helt perfekt. Og hvis jeg lige tager en stopbom. Hvor har jeg den her nu? Hvor jeg lige skruer mine briller af. Der. Så er det her jo helt perfekt. Og hvis man tænker på, det er helt perfekt. Og hvis man tænker på, at det er nogle skinner, der ikke virker mere, og det er der med 5 cifre, som er noget skraldespandsskinneri, så skal det bare sættes på én gang på mit husbord, og så er den jo helt perfekt. Så lad mig få lavet flere af dem, og ja, god søndag til jer alle sammen.